Mit navn er Jens, og min interesse er en masse med motorsport. Aktuelt kører jeg selv rally sprint. Som foregår på den måde, at man på dagen aflukker for eksempel et industriområde. Vi er cirka 60-70 biler til start med 3-5 biler på banen ad gangen. Det eneste, det går ud på, det er at komme banen hurtigst muligt rundt. Det er kun stopuret og tiden til. Jeg har kørt motorløb næsten lige siden jeg var 18 år. Startede med at køre orienteringsløb, derefter noget manøvreprøver, klubrally, og i dag kører jeg rallysprint. Bilen jeg kører i er en ældre dame fra midt i 80'erne, en gammel Golf GTI, som jo har stået for visse ændringer. Af sikkerhedsting er det lovpligtigt for os, at vi har sådan nogle styrtbøjler i. Vi sidder i nogle formstøbte sæder, og vi har sådan nogle 5-punkt sikkerhedsseler på. Derudover skal vi have sådan en køredragt på, som også er brandhæmmende. Og vi har skumslukker ombord, og naturligvis en godkendt styrthjelm. Motoren i bilen er en 1,8 16 ventil Golf GTI motor. Den er ikke top-tunet. Den har fået lidt anden udstødning og manifold, så den nemt kan komme af med luften. Gearkassen er bygget om, sådan at bilen kan faktisk ikke køre ret stærkt, men gearne derimod kommer meget hurtigt efter hinanden. Jeg kører motorløb, fordi jeg elsker farten, jeg elsker spændingen, hjertet og det hele, det kører på mig lige inden starten. Og lige så snart, at de nervøse trækninger de forsvinder, så er jeg også ude af motorløb. Det er rigtig spændende. Alt med biler og køren stærk er efter min mening noget, der hører til under ordentlige forhold i en klub på en bane, sådan at vi til daglig ude i trafikken kan færdes under ordentlige forhold.